Ja, hej. Jeg har valgt et digt, som jeg gerne vil snakke om i dag, der hedder På de dårlige dage, som er skrevet af Søren Ulrik Thomsen og udgivet i en digtsamling, der hedder Rystespejl i 2011. Og det vil jeg gerne læse højt. På de dårlige dage, hvor en hjemløs fortvivlelse har fået asyl, og en flok krager på besøg fra middelalderen stiger på mig fra de høje, bladløse træer. På de onde dage, hvor ord som Jezebel, napalm og ritalin lyder som en del af liturgien, og lyset styrter sammen netop i det, der når frem til mit vindue. På de spejlblanke dage, hvor bogstaverne i mine digte letter med et tryk fra det hvide papir og flyver bort som sorte insekter. På de ensomme dage, hvor jeg ikke kan huske min kærestes navn, men hvert eneste ansigt, jeg nogensinde har set i bussen, må jeg holde mig vågen til daggry af frygt for drømmen om det brændende diskotek. Så hvad kan vi så sige om det her digt? Vi kan sige, at titlen på digtet er På de dårlige dage, og det er skrevet af Søren Ulrik Thomsen og udgivet i en digtsamling, der hedder Rystet spejl fra 2011. Og digtet, det handler simpelthen om de dårlige dage. Vi kan kalde det en intellektuel beskrivelse af de dårlige dage. Digtet er delt i fire strofer, som starter på henholdsvis På de dårlige dage, På de onde dage, På de spejlblanke dage, og på de ensomme dage. Det er gentagelser, det er anaforer, og det er med til at give flow i digtet. Det er med til at opdele digtet uden punktummer, og lade læseren falde tilbage på noget vant, og nogle sætninger, som man kender til. Hvis vi starter fra toppen. På de dårlige dage, hvor en hjemløs fortvivlelse har fået asyl. Allerede her, der starter vi med en metafor, for man kan sige, at asyl, det er normalt noget, man giver til mennesker, som skal have en eller anden form for opholdstilladelse. Men her der er det altså fortvivlelsen, der har fået asyl, og det betyder jo, at fortvivlelsen den er blevet anerkendt, den har fået lov at blive. Og det kan man sige, det er også kendetegn for en dårlig dag. Og en flok kraver på besøg fra middelalderen stiger på mig fra de høje, bladløse træer. Altså her der er det ordvalget, der er interessant, fordi man kan sige, at kraver det er et ubehageligt dyr i forvejen, vil mange mennesker sige, det konnoterer til noget ubehageligt, til et klamt dyr, spis det en ådselsæder osv. Men den her, lige præcis den, de kraver her, som sidder og stiger på Ulrik Thomsen, de er så fra middelalderen. Det er et substantiv, som Ulrik Thomsen han har valgt at putte ind, som hvis man går ned på ordniveau og tænker over det ord, jamen så giver det jo egentlig en effekt på, til kraverne, fordi hvad, jamen, måske de kraver fra middelalderen, det er nok ikke de samme kraver, som dem vi har i dag. Der er folk og døde fra krige og så videre, som kraverne de spiser. Det er nogle menneskeædende kraver, kan man næsten sige. Lige præcis de kraver her. Så kan vi se, at de her kraver, jamen, de kigger ikke bare på ham. De stiger på ham. Og man kan sige, at stiger, det konnoterer til noget behageligt, og noget, som vi ikke bryder os om. Og noget, som normalt er en bevidst handling. Og derfor så kan man argumentere for, at der sker en form for personificering, fordi at vi giver de her kraver nogle menneskelige egenskaber, altså at de er i stand til at kunne stige og ikke bare kunne kigge. Igen så kan vi sige, at de her kraver, de sidder ikke bare og kigger på dem, eller de sidder ikke bare og stiger på dem, og det er ikke bare kraveformidlen. Det er på det høje, bladløse træer. De sidder højt oppe, træerne er bladløse, det bliver mere uhyggeligt. Hvor ord som Jezabel, Nepalm og Ritalin lyder som en del af liturgien. Her der vælger han nogle ord, som er meget ubehagelige, napalm og ritalin. Altså napalm, det er noget, man bruger i flammekaster. Ritalin, det er ADHD-medicin. Og det sammenligner han så med som her, som del af liturgien, som sådan en form for tilbedelse eller sådan en religiøst ritual. Og det kan man sige, det er ikke nogle ord, man normalt ville bruge, men nu hvor det er en af de her rigtig dårlige dage, så kan man sige, så er det sådan et ord, som er valgt at blive brugt. Og lyset styrter sammen, netop i det, det når frem til mit vindue. Der har vi styrter også som et udsagnsord, som han har valgt at bruge. Det falder ikke bare sammen, eller det vælter ikke, det styrter. Det er et voldsomt ord. Og så er det håbet i den sætning her, jeg også bider mærke ved. Fordi netop som det når frem til mit vindue. Altså lyset, det var på vej mod ham, det var på vej hen. Han troede måske, han ville få lys, men netop som det når frem, nej, så styrter det ned, og han får ikke noget lys. På de spejlblanke dage, og her der er så også en alliteration, som også med til at give noget sammenhæng og sådan en bedre flow, styrter sammen. Det lyder lækkert, og der er en alliteration. Så kommer her,
På de spejlblanke dage, hvor bogstaverne i mine digte letter med et tryk fra det hvide papir og flyver bort som sorte insekter. Igen det hvide papir. Det er med til at støtte op om pointen, som strofen starter med her. På de spejlblanke dage. Jamen det er i hvert fald også et spejlblankt papir. Det er ikke et hvilket papir, det er i hvert fald det er på de hvide papirer. Og det synes jeg giver noget til den her sætning, at det er ikke bare papir, det er hvide papir. Og her igen en sammenligning, hvor at han sammenligner bogstaverne med insekter. Og man kan sige, at det giver en hurtigt billede i hovedet, hvor man tænker på sådan nogle små bogstaver, der flyver væk som insekter. Og det er rart som læser, at man får nogle billeder også. Og det gør man virkelig, når man læser det digt her. I sidste strofe her, på de ensomme dage, hvor jeg ikke kan huske min kærestes navn, men hvert eneste ansigt, jeg nogensinde har set i bussen. Altså det her, det er jo absurd. Og det er det, som jeg har skrevet ud fra den strofe her, absurditet. Fordi hvis man ikke kan huske sin kærestes navn, men man kan huske alle i bussen, så er der jo et eller andet rivravende, ruskende galt. Og så anden del her af sidste strofe. Må jeg holde mig vågen til daggry af frygt for drømmen om det brændende diskotek? Jamen først og fremmest brændende diskotek, hvad er det? Det er i hvert fald noget meget klaustrofobisk, meget ubehageligt. Man kan næsten ikke forestille sig noget værre. En sted, hvor der er så mange mennesker tæt sammen, og så brænd. Det er ikke en god kombination. Men det er faktisk ikke det, der holder ham vågen. Det er ikke frygten for, at han bliver udsat for det her, eller at han skal på diskotek, hvor han er bange for, at der kommer brand. Nej, det er for drømmen om det brændende diskotek. Så det er en angst, som gennemsyrer ham, og det er ubehageligt for ham. Hvis man skulle snakke lidt om sådan hele digtets mening, jamen, så lige præcis det digt her, det snakker om de dårlige dage, men det, som jeg har skrevet, det er, livet er også de dårlige dage. Og det tror jeg, det er blandt andet pointen med det her. Det er, at det kan godt være, at der er dårlige dage, og de er vildt dårlige, men det er altså også livet. Og det synes jeg er interessant i forhold til det digt her, som jeg har fundet, som er digt 38, som jeg lige vil læse højt også. Som ung vågnede jeg hver morgen med verden strømmende imod mig som en gnistrende gade. Nu må jeg stå op i vintermørket og stykke for stykke hente den ind på mine tynde ben. Det her digt, det handler om, at tilværelsen ikke er, som den plejer at være, og at livet det kom nemmere til ham, da han var ung. Man kan sige, essensen af det her digt, og den essens, som jeg gerne vil se ud af det, det er det her med, grib livet, mens du har det. Grib de gode dage, mens du har det, for det bliver ikke nødvendigvis nemmere. Og hvis vi tager den her energi med op til, på de dårlige dage, så synes jeg lynhurtigt, at man kan vende hele digtet, så det ikke længere handler om de dårlige dage, men det handler om, at man skal gribe de gode dage. Og det her med de gode og de dårlige dage, jamen, det er jo livet. Og Rysterspejl, Ulrik Thomsen, digte i Rysterspejl, de handler om livet, og de handler, synes jeg, rigtig meget om, at man skal gribe de gode dage. Allerede det første digt, som står på side 1, jamen, det handler også om YOLO. Det var i hvert fald det, som jeg sagde, da vi fik det op på tavlen første gang. Og det synes jeg, man kan finde inden i det her digt, også selvom at det handler om de dårlige dage. Grib de gode dage i stedet for. Hej, Anders.